På Buskelundskolen i Silkeborg har man valgt vitaliseringspsykologien som grundlag for det pædagogiske arbejde. Jeg tager selv ansvar for sig selv og sine handlinger. En elevsamtale tager derfor hver gang udgangspunkt i kvasmodellen. Her på skolen kaldes den for dækkeservietten. For den må gerne ligge på bordet til hverdag. Nej, det er ikke noget mål. Det her, det er måden, vi kan arbejde med trivsel på, hvor vi samtidig kommer ind i den pædagogiske, didaktiske kontekst. Vores mål er kvalificeret selvbestemmelse. Det vil vi gerne have, når de går ud i 9. at de behersker den kompetence. De kan træffe nogle kvalificerede valg, og de kan være selvstændige omkring det, og de ved, hvorfor de tager de valg, de gør. Og de tager dem på en solid baggrund, kan man sige. I denne film er der klip fra 2 elevsamtaler. Men først en introduktion til kvasmodellen. Når vi kommer ned fra de 4 grundbehov, så handler det jo om, at trivsel hænger sammen med kvaliteten af den her psykologiske ild, der skal være til stede. Men trivsel handler jo også om de kompetencer, man går ind i mødet med verden på, og oplevelsen af sig selv i forhold til at lykkes. Og der har vi brug for at tilføje et optik på det, der hedder grundbehovet for at mestre sine opgaver. Et optik, der ligesom kan indfange, hvad er det for en udvikling, læring, dannelse, den her gruppe elever er midt i, som vi skal arbejde med. Og der giver den her kvasmodel, som den hedder, det står for kvalificeret selvbestemmelse, den giver en optik med 4 dimensioner, hvor vi ligesom kan gå ind og kigge på, hvad er det egentlig, det moderne menneske har brug for at lære. Så har vi elevsamtale. Ja. Mm. Det er jo lidt tid siden, vi snakkede sidst. Ja. Ja. og det her, det er dækservietten. Kan du huske, hvordan den er? Noget med noget fag og noget venskaber og noget at kunne tage nogle valg og mærke efter. Ja. Hvis vi nu lige skal sætte nogle ord på. Herover ved socialitet for eksempel. Det er nok sådan noget venskaber og samarbejde. Så det kunne være venskaber og samarbejde. Ja. Ja. Hvad så med sensitiviteten? Tag sin egen valg i stedet for at lytte til hvad andre siger. Okay. Så det der med at kunne mærke efter i sig selv. Ja. Så hvad skal vi skrive her? Skal vi skrive mærke sig selv? Ja. Mærke efter. Ja. Så. Og den der det vil sige noget med at man kan tage selv. Tage ansvar for sig selv og sine handlinger. Ja. Så noget med at tage ansvar for sig selv. Og tænke over det, man gør, ikke? Ja. Mm. Hvad så med teknikaliteten, hvor man står med hammeren? Er det sløjt? Nej, det gælder med mål. Det er noget med mål, ja. Ja. Hvis du nu kigger her, så er der også noget med begreber og faglige term, altså faglige udtryk. Mm. Så det er noget med fagene, ikke også? Jo. Ja. Det er også noget med det der med, at man er nysgerrig og optaget noget. Den dækserviet, vi har, den går jo helt fra børnehaven op til projektskolen. Og den udvikler sig jo. Så vi forventer jo ikke, at de er kvalificeret selvbestemte, når de kommer i 4. klasse, for eksempel. Men vi forventer, at de lige så stille udvikler sig med det. Der siger du også det der med at være optaget af noget og sådan nogle ting. Har du noget, der viser noget om, hvad du er optaget af fagligt? Altså, jeg tror jo, der er noget dansk, der ligger i matematik. Mm. Ja. Der har jeg noget dansk og noget matematik. Ja. I hvert fald. I din showcase? Ja. Ja. Er det fordi, det er noget, der betyder noget for dig, dansk og matematik? Altså, det var nok, fordi jeg havde lagt en dansk studie i lilleskolen, der skrev jeg virkelig ikke særlig pænt. Så synes jeg, at det var ret fedt, at jeg kunne sådan, så fandt jeg ud af, at hvis jeg fordybede mig sygt meget, så blev det faktisk okay. Okay. Så noget med at fordybe sig? Ja. Ja. Hvor skulle den ligge henne her? Hvis vi kigger videre, er det ikke serveret den egentlig? For det er jo faktisk ret fint ord lige at få på. Er det ikke sådan noget hernede? Det tror jeg da også. Måske her ved refleksiviteten. Ja. Den der med at tage ansvar for sig selv. Men du forklarer jo faktisk også, hvordan du lærer godt. Med at du får ro og plads til at fordybe dig. Så skal vi prøve at skrive noget med at fordybe sig her? Ja. Mm? Har du andre eksempler på, hvordan du arbejder godt med at fordybe dig? Altså, der er jo noget der i SFO'en, der havde jeg jo noget med noget og syg og sådan, at de kunne række og lige så fordybede jeg mig ret meget i det. Ja. Så sad jeg bare i sådan en lukket boks og bare sad og tænkte på nogle ting. Hvordan har du det med dig selv, når du sidder og fordyber dig? Jeg har det sådan godt, fordi at det er sådan dejligt at bare kunne sidde og slappe af, samtidig med at du fordyber dig i noget. Mm. Ja. Det der med, at de får øje på, hvem de egentlig er, og får sat ord på det, og kan se det sådan helt, nu med dækseverden, de kan jo se det helt fysisk. Okay. Det der med socialiteten, det er måske svært, eller det her med refleksiviteten, jeg er faktisk ikke så god til at fortælle om, hvad jeg egentlig har lært, og hvordan jeg har lært det. Jamen, så øver man sig måske at få nogle ord på det. Jeg har noget for idræt. Ja.
Jeg løb 60 meter. Mm. Og så har jeg noget om fodbold. Messi. Ja, hvorfor er han lige med i din showcase? Det er, fordi jeg godt lide ham som fodboldspiller. Du godt lide ham som fodboldspiller. Er han lidt sej? Ja. Ja. Og så har jeg det her fra Tool Camp. Mm. Prøv lige at fortælle lidt om det. Fordi det er jo sådan ret nyt, du har fået i. Det var sjovt. Det var sjovt. Videre. Ja, I gik videre, og det var sjovt. Ja. Så I skulle ned til hele den store konkurrence. I Silkeborg. Ja. På deres Fab Lab-ting. Ja. Hvordan var det at stå dernede og formidle? Det var jo over i teknikaliteten, hvor ja. I formidlede jeres resultat, kan man sige. Det var sjovt, og så var det også meget underligt, fordi at vi fremlagde jo ikke for nogen, vi sådan kendte. Nej. Det gjorde vi jo her på skolen. Dernede der fremlagde vi for sådan nogen, vi overhovedet ikke vidste, hvem var. Ja. Og hvordan var det at fremlægge for nogen, du ikke vidste, hvem var? Det var spændende, men det var også lidt underligt. Ja. Var du nervøs, eller var det sådan, du var nervøs? I starten var jeg, men så er det jo fremlagt en, to gange, så vendte man så lidt med til det, og så var vi ikke så nervøse mere. Mm-mm. Skal vi lige prøve at placere noget af det her nede i dæksevirten? Det er nok den der. Det er den der? Og den der. Og den der. Prøv lige at fortælle, hvorfor det er nede i sensitiviteten. Fordi vi motiverede os selv til at gøre det. Ja. Og så arbejdede vi i samarbejde og fællesskab, og vi hjalp hinanden. Og hjælp hinanden, ja. For I var jo faktisk sat sammen. Man kan sige, det var ikke dig, der havde valgt, at I skulle være sammen. Det var os, der havde sagt, okay, i en gruppe. Gik der noget tid, inden I fandt ud af, hvordan I kunne hjælpe hinanden og samarbejde, eller gik det sådan? Vi skulle lige lære hinanden lidt bedre at kende, for vi vidste, hvordan hinanden samarbejdede, og så gik det faktisk fint. Ja, jeg synes, den sikrer, at man kommer rundt om hele barnet. Altså, jeg ved faktisk, at det, jeg går og laver, det er der grund til, at jeg gør. Altså, det er ikke bare noget, man opfinder ud af en blå løft, eller en eller anden fix idé, eller sådan noget. Det har forsket i det i lang tid. Altså, engelsk, jeg kan godt sådan lide sådan sproget, og så vil jeg også gerne være bedre til det, fordi at det er også en af mine sådan, det er sgu ikke lige min styrke. Mm. Så det er noget med at tale og skrive? Ja. Ja, okay. Hvad skal der så til for, at du rykker dig på det her, hvis du nu skulle finde nogle tiltag? Prøve at skrive nogle små historier, som om for eksempel, hvis der er en person, jeg godt kan lide sådan, inden for den kendte verden, rigtigt, så okay. At kunne skrive noget om personen på engelsk, noget fakta. Ja. Så det er noget med at kunne skrive, så det er noget med at kunne bruge nogle af de her begreber. Ja. Ikke også? Og det, du lige har gjort nu, det er jo egentlig, at du har sat ord på dit næste mål. Ja. Kan man sige. Det er jo så et fagligt mål. Ja. Hvis vi nu kigger i nogle af de andre kasser, har du så et mål inden for en af de andre, du tænker, at det kunne jeg egentlig godt tænke mig at arbejde lidt på? Det ved jeg ikke rigtig, når jeg tror mest, jeg er til sådan nogle mål med far, som fag, fagligt. Fagligt, ja. Man kan sige, at der er også den her nede med at være i dialog med en voksen om sin behov, altså det der med at mærke sig selv, som du også kan se på hjertet her. Ja. Er du god til at komme og sige, hvis der er noget, eller hvordan takler du det, når der sådan er noget, der er svært? Hvis der er noget, der er svært, så vil jeg nok prøve, altså hvis det er sådan noget, nogle opgaver, så vil jeg nok prøve selv først, og hvis det så går galt, så jeg så spørger en voksen om hjælp. Okay, så det er sådan fagligt? Ja. Ja, men hvad så, hvis du nu har det svært? Eller er der noget, der er træls? Så går det der med mig på, så går jeg bare med min valg, så er jeg derinde. Okay, og så lader det, så går det over, og så... Ja, så snakker vi om det bagefter, så okay. Er vi videre. Ja, okay. Så hvis vi sådan lige skal runde samtalen, så har vi jo egentlig været omkring de fire hjørner her af dæksevirten. Og næste skridt, Nette, kan du lige prøve at opsummere, hvad er så det på din udviklingsplan og med dig? Hvad er vores aftale? Små, så er der noget tale engelsk. Ja. Og jeg synes også, det viser, når vi kommer til skolehjemsamtalerne, i og med, at vi nu har haft de her elevsamtaler, som vi har jævnligt hen over året, at så eleverne, de kan faktisk godt sætte sig for bordenden, altså af den her samtale. De kan godt gå ind og fortælle ud fra deres buskelundbog og ud fra dækservietten, hvad de er optaget af og hvordan de lærer, og så støtter jeg dem i det og hjælper dem. Så på den måde, så får vi faktisk en samtale frem, som er børnenes egne ord, men hvor vi alligevel får sat ord på, hvordan de egentlig har de forskellige kompetenceområder. Prøv lige at se, hvad du har mere i din showcase. Så har jeg så min yndlingsfodboldspiller og målmand, som hedder Coach Ross. Hvad? Coach Ross. Okay, og hvor spiller han henne? I Chelsea, okay. Hvorfor har du ham i din showcase? Fordi jeg synes, han er en god målmand, og så synes jeg også bare, han er... Ja, så er han bare god. Så kan jeg godt lide ham. Ja. Så når man sådan kigger, Victor, over din showcase, så har du meget sport med. Mm. Du har mange projekter med. Mm. Og du har noget med dit mål. Ja. Ja. Og så har du noget IT med også, kan jeg se. Ja. Er det sådan meget det, der kendetegner dig? Mm. At det er det, du interesserer dig for? Mm. Ja.
Hvordan tror du, han er blevet så dygtig, ham der kunne et eller andet? Hvordan er han blevet det? Han har øvet, trænet. Han øvet, trænet. Så det er over i teknikaliteten. Øvet. Det er noget med at øve sig, ikke også? Og hvad så mere? Hvad skal der mere til for at blive så dygtig? Det ved jeg ikke. Man kan jo bare, ja, også noget i den der, blive ved og prøve. Ja, så noget med vilje. Ja. At man vil det. Ja. Har han haft brug for nogen til at hjælpe sig, tror du? Han har nok haft en træner, der hjælper ham, måske. Ja. Altså sådan en, der måske er hans familie, som bakkede ham op i det, at han godt kunne. Og han bare skulle blive ved. Ja, så nogen, der bakker ham op, kan man kalde det sådan lidt en coach, man kan snakke med. Ja. Ja. Og så refleksiviteten. Hvad kunne man sige dernede med ham? Jeg kan godt lige kigge herover. Det ved jeg ikke. Måske er vi ude i den der med at tage et ansvar. Ja. For at han gerne vil det, fordi hvis han gerne vil stå der. Han kan træffe nogle valg. Hvad drømmer du om? At blive professionel fodboldspiller. Ja. Kunne man allerede begynde at øve sig på det her om i skolen? Ikke at spille fodbold, men at bruge nogle af de værktøjer. Det kunne man måske godt. For at få det videre ud på fodboldbanen. Det kunne man måske godt. At man skal have vilje. Mhm. Ikke kun i fodbold, men også når man arbejder med fagene for eksempel. Mhm. Ja. Måske. Jeg ved det ikke. Den der måske. Ja, hvordan? Tage ansvar og træffe et valg og sige, jeg vælger det her, og det er det, jeg vil. Ja. Altså sådan ligesom, han har nok sagt, at han vil være fodboldspiller, og det er det, han bliver ved med. Fordi det vil han gerne. Så det blev han ved med at træne. Ja. Sådan der. Vores trivselsskolen, den er god. Altså, det er den. Vi har nogle børn, der trives. Det kan vi tydeligt se. Og det viser de undersøgelser, der er på skolen også, at de gør. Det er en mega god opskrift for mig. I den her. Hvad er det? Sådan en kanelsnegl med æble. Er det kram alle sammen? Hvorfor skal jeg bruge hendes datter? Gud, jeg er mig, hun. Annette, hun kan nok lige prøve at gå ud, siden hun er inde og få en politik.